sammen, og hjertelig velkommen til min video, og velkommen til min kanal. Hvis du har gjort det, vil jeg anbefale, at du går ned og abonnerer eller subscriber, hvis du har lyst. Det vil gøre mig så glad, og du må også rigtig gerne like den her video. Mit navn er Rosemary Makelerheart, og i dag der skal jeg simpelthen lave en lille træ med mig, imens I har stillet nogle spørgsmål på min Instagram. Og jeg har lige prøvet at filme det her. Jeg er lidt ny til Bandicam, så det må I lige overleve med, hvis der er noget, der er galt. Og lyden er rigtig dårlig, fordi mit headset det er gået i stykker, lige før jeg skulle filme den her video. Men lad os egentlig bare snart komme i gang, og jeg har prøvet at filme det her noget af det før, altså lige den her video, hvor det gik lidt galt, fordi der var noget andet, der poppede op på min skærm. Så jeg har allerede svaret på nogle spørgsmål, men jeg svarer dem selvfølgelig bare forfra, og vi har lige trænet Steve, så det er derfor lige i morgen. Så ja, og sorry, hvis I kan høre min tastatur og min mus og sådan noget. Jeg vil prøve at se, om jeg kan få dæmpet for det, men det tror jeg ikke, jeg kan, så I må lige bære over med mig. Men ja. Men vi har det første spørgsmål, og det er, hvilken race er din yndlings? Og det er et super godt spørgsmål, og jeg synes, vi starter rimelig hårdt fra starten af, men jeg tror, at det må være den der nye, den er ikke så meget ny mere, men det er den der celle fra et eller andet. Jeg kan ikke finde at sige det, men den der folk kalder for celle. Den er rigtig flot. Jeg har den i den der brunflettede en. Jeg vil rigtig gerne have den der lidt orange gingerfarve med en hvid glish. Jeg synes, den er så smuk. Jeg så en pige ride den her for med det flotteste outfit til den. Det var så flot. Så har jeg fået et spørgsmål om, hvor lang tid jeg har spillet. Og det har jeg i et halvt år, tror jeg, cirka deromkring. Til hvad det hedder, jul, eller ja, der har jeg spillet det i 3 år. Så jeg meget gerne mene sådan deromkring. Så har jeg også fået spørgsmål, om jeg er med i en klub, og lige nu er jeg ikke. Ja, fordi jeg har bare valgt at prioritere min YouTube-kanal nu, i stedet for at være i en klub lige nu, der er sådan aktiv og sådan noget. Så ja, der har bare lige været nogle andre prioriteringer, men jeg vil ikke udelukke, at jeg kommer til at lave en klub på et tidspunkt. Fordi at jeg synes, at det er mega fedt med det her klubliv, og jeg har været med i flere klubber med synkronridning og andre fantastisk. Så har jeg fået spørgsmål med, om man kan blive venner med mig i Star Stable, og det kan man altså. Jeg elsker at møde folk, og ja, når folk er super søde. Jeg elsker det altså så meget, så ja, selvfølgelig kan I det. Fordi jeg har faktisk lige rullet op i min venneliste, så der er næsten ikke snart flere på den. Så har jeg fået spørgsmål på, hvilken server jeg er på, og jeg er altså på Liquid's Heaven serveren. Det har jeg egentlig været i ret lang tid nu. Det første år jeg spillede var jeg ikke, men det var fordi jeg fik rigtig mange venner på den der Sunbeam Castle. Jeg ved ikke hvordan man siger det. Men den anden server, der fik jeg rigtig mange venner, men de flyttede så alle sammen til Liquid's Heaven, så jeg flyttede bare med. Også med min klub faktisk. Så ja, det var egentlig sådan lidt spontant. Så har jeg fået spørgsmål med, hvor mange heste jeg har. Og jeg ved det faktisk ikke helt. Jeg tror, vi er godt oppe i de 90-100 heste. I hvert fald 90, tror jeg. Så ja, det må være det omkring. Jeg har været lidt dårlig, og ikke har kunnet tælle den. Men jeg ved i hvert fald, det er omkring de 90. I hvert fald nærmest lidt 100, så ja. Så har jeg fået spørgsmål med, hvad jeg hedder i virkeligheden. Og der hedder jeg faktisk ikke Rosemary eller Rosemary, eller hvordan man ikke vil sige det, men der hedder jeg faktisk det, jeg hedder på Starstable, men jeg kan bare bedst lide at ikke hedde mit rigtige navn i forhold til sådan der private oplysninger og sådan noget, og så dengang jeg var mindre, var det her, da jeg fik spillet, var det her navn rigtig populært, så det var altså det, som jeg skulle hedde. Det var faktisk min mor, der lavede mit navn, fordi at hun gav mig det i julegave, eller min far og min mor gjorde det, så det var rigtig cute af dem. Så har jeg fået spørgsmål, om jeg rider i virkeligheden. Og det gør jeg faktisk ikke. Det er en lidt sjov historie, fordi da jeg var mindre, da jeg fik det her spil, der var jeg mega hesteglad, men jeg red ikke. Der gik jeg faktisk til fodbold og håndbold, og nu er der gået til håndbold, og er blevet... jeg spiller et af de højeste niveau, man kan i Danmark til at spille håndbold med.
eller i, eller sådan noget. Så ja, det går rigtig godt deromkring, men jeg elsker stadig dyr. Jeg tror seriøst, jeg er den største dyreelsker, et menneske nogensinde kan finde på jorden. Altså vi der omkring, hvor vi snakker om, hvis vi ser en film, og der er et menneske, der dør, og ja, så altså, jeg er ligeglad med mennesket, så længe hunden ikke dør, og hvis hunden dør, så gider jeg ikke se videre på filmen, fordi så nej, altså sådan, jeg kan slet ikke sådan noget. Så jeg rider desværre ikke i virkeligheden, men nogle gange så tager vi ud, mig og min mor, og rider på sådan nogle islænder, hvor det er mega hyggeligt. Det har vi faktisk lige været, og det var så hyggeligt, hvor vi bare galopperede, og ja, det kan vi rigtig godt lide at gøre. Så har jeg fået et spørgsmål, om jeg kommer til at lave en klub, og som sagt, jeg kan ikke udelukke det, men lige nu, så gør jeg ikke, fordi at jeg lige skal blive lidt pro, eller hvad man siger, man skal lige øve sig lidt i det her Bandicam, fordi det er altså en af de første gange, jeg filmer med det, så jeg håber virkelig, at I kan bære over med, at kvaliteten ikke er den bedste. Men ja, og jeg skal nok love, at jeg snart får skaffet mig et headset, hvor der er en mikrofon med, fordi så kommer lyden til at være meget bedre, og ja, det bliver bare helt meget bedre. Så har jeg også fået et spørgsmål, om jeg kommer til at gå live på et tidspunkt, hvor sådan der, I kan være med. Og det gør jeg nok på et eller andet tidspunkt. Men lige nu, som sagt, der kan jeg ikke finde noget at gå live, fordi at jeg er som sagt ny i Bandicam, og jeg ved heller ikke, om man kan gå live på Bandicam. Jeg tror, man skal finde noget andet måske at gå live med. Så jeg er ret ny i de her filmeprogrammer og mit redigeringsprogram. Og jeg vil lige sige, at jeg har også fundet et gratis redigeringsprogram, som er fantastisk for mig. Og jeg tror, der er ret mange, der kender det, og det er jo altså bare CapCut, men jeg har det på min computer, så jeg har fået sådan nogle bonus et eller andet, så jeg kan gøre nogle lidt flere specielle ting. Og ja, så har jeg fået et spørgsmål i, hvor jeg går, nej ikke hvor jeg går, men hvor jeg har stand henne. Og jeg har stand i Steve, men overvejer, jeg synes det er blødt, fordi jeg føler, at alle har stand i Steve, men alle dem, der har stand i Steve, de er bare AFK. Er det bare mig? Fordi sådan, de står der altid, og jeg er sådan, så skriver jeg altid, hej, nogen der vil lave noget, eller et eller andet, fordi ja, nogle gange kan man godt kede sig lidt i startsnippen. Og de svarer aldrig, fordi de bare er AFK, tror jeg, så alle står de bare og vil have nye klubmedlemmer. Så det var også fair nok, men ja, jeg overvejer at flytte til Golden Hills-stallen, eller til Feargrow kunne jeg også godt overveje, men Starshine Range kunne jeg også godt overveje, fordi jeg føler, at alle laver vildheste og RP dernede lige nu. Sådan, yeah. Så har jeg også fået et spørgsmål, hvilken hest var den første, du købte ud over din starterhest? Og det er sindssygt svært at huske, men jeg tror, det er min... jeg tror, det er mit friser. Jeg er overhovedet ikke sikker. Det må være min friser, eller så må det være... jeg tror, det er min sorte friser, der hedder Midnight Light, tror jeg, den hedder. Der er i level 15. Så jeg tror, det er den. Jeg vil faktisk ikke huske det, men jeg tror virkelig, det er den. Ja, det tror jeg faktisk. Ellers var det min Jorvik pony, eller hvad hedder de? De der små, tykke nogen. Jeg har den i grå. Ja, så det kunne også godt have været den. Der er jeg faktisk lidt i tvivl. Det må være en af de to. Ja, cirka. Så jeg tror, det var friseren, men jeg kan ikke huske, det kunne også godt have været ponyen. Fordi jeg købte friseren, da der var Vinterlandsby. Og der havde jeg lige fået det der Star Rider, den der kæmpe, der kostede 600. Sådan, hvor man er lifetime, fordi så betaler jeg jo for spillet mere. Kun hvis jeg skal betale for Starcoins, eller købe Starcoins. Så har jeg også fået et spørgsmål, hvor mange Starcoins jeg har, og lige nu har jeg ikke så mange. Jeg har kun 4.704, men det er fordi lige nu har jeg gjort sådan en smart måde til at spare nogle Starcoins med, at jeg kun må sådan der købe Starcoins på fødselsdage, ja, på sådan der specielle tidspunkter, eller når der er dobbelt Starcoins, så køber jeg 10.000, fordi at, kan vi lige blive enige om, at Starcoins er blevet så dyrt. Altså 550 kroner bare for 5.000 Starcoins, det er alt for mig. Så det er så synd for dem, der lige kan i forvejen hamle op med priserne i det her spil, og så hvis de skal kunne købe en hest, som er noget af det fedeste, man kan i det her spil, så jeg synes, det er så nederen, at det skal være så dyrt. Men det her var egentlig alt for den her video, og jeg håber, I kunne lide den. Ja, og igen, sorry for lyden. Jeg kan seriøst ikke gøre noget ved det, når jeg ikke har mit headset, men jeg håber, I kunne bære over med det. I får lige en voice over, men skriv lige hej Rosemarie ned i kommentaren, hvis du har set med hertil. Det ville betyde rigtig meget, hvis I skrev det. Men ellers vil jeg bare sige tusind tak, fordi du har set med, og vi ses i min næste video.